Fortæl, hvem du allerhelst vil møde. Vi finder vinderne i Godmorgen Aarhus. Konkurrencen præsenteres I samarbejde med Superdry i Aarhus. Radio Go FM i Tivoli Friheden torsdag den 30. maj. Lidt mere på Facebook eller på GoFM.dk. Vil du med i Paradis? De har åbent alle dage, altid med frisk hjemmelavet is. Vi kan besøge Paradis i Nørregade og Brunsgade. Vi ses til is. Vi ses i Paradis. Mandag. Stå op, aflevere børn, arbejde, købe ind. Tirsdag. Mad. Stå op, aflevere børn, arbejde. Onsdag. Stå op, aflevere børn. Endelig fredag. Hvad skal du lave i weekenden? Gøre rent eller hygge dig med dem, du holder af? ETL Group klarer alt inden for rengøring og vinduespolering. Se mere på etlgroup.dk. Prøv lykken på Jysk Væddeløbsbane i Aarhus. Måske er du den næste vinder. Oplevelser for hele familien. Og vi skal hilse på væddeløbstesten i stallen. Få en dejlig dag på Jysk Væddeløbsbane sammen med hele familien. Entréen er kun 25 kroner for voksne, og børn har naturligvis gratis adgang. Det er ikke altid hos naboen, det går galt. Mange brande sker, fordi el- og strømkilder kortslutter og brænder hjem og minder. For bare 995 kroner får du lige nu et elsikkerhedstjek af en elektriker fra John Dreyer. Elinstallatør John Dreyer. Mød os på johndreyer.dk. Hej skat, hvad ser du? Det er bare en flok langhårede ævekatte. Sjovt, som de ligner mennesker, var. Ja, det er helt vildt. Men det er som om, de faktisk har lidt mindre hår i ryggen end dig, skat. Så er det tid til at trimme ryggen og ballerne igen. Og være lækker til sommeren. Aldrig har det været nemmere hos Wax by Masha. Bestil tid online på waxbymasha.dk. Chardonnay smøroksfilet med tzatziki og græske kartofler. Det kunne sig den sprøde kylling eller den saftige marinerede lampekylling. Der er også moussaka. Du bliver sulten, hvis du går ind på chardonnay.dk. Bestil bord til i aften eller tag mad med hjem. Chardonnay i Tordenskjoldsgade og på chardonnay.dk. Receptionsgave, jubilæumsgave, fødselsdagsgave, værdinegave. Ja, gaver til enhver lejlighed finder du hos HN Gavekurve. Se det store udvalg af delikatesser, vin, chokolade og spiritus hos HN Gavekurve på Silkeborgvej 236 i Åbyhøj. Eller bestil direkte på hngavekurve.dk. Vi leverer i hele landet. hngavekurve.dk. Gaver til alle anledninger. Goddag. Velkommen til Euroeyes. Hvad kan jeg hjælpe med? Ja, jeg så jo, at I giver en skrotpræmie på 3.000 kroner for mine læsebriller. Ja, dem får du ikke brug for mere. Læg bare brillen ned i blinderen. Tak. Euroeyes giver dig lige nu 3.000 kroner i skrotpræmie for dine læsebriller. Hvis du får foretaget en aldersynsbehandling, så kan du sige helt farvel til dine læsebriller og slippe af med dit alderssyn. Euroeyes er specialister i behandling af alderssyn og har udført mere end 300.000 øjenbehandlinger. Så hvorfor bruge de næste 30 år på at lede efter dine læsebriller? SMS øjne til 1280, så ringer vi og tilbyder dig en gratis forundersøgelse. Det koster almindelig sms-takst. Se mere på skrotbrillen.dk. Kørekort til bus eller lastbil. A-procent af Midtjylland i Brabrand tilbyder stort kørekort på AMU-vilkår. Og prisen er kun 3.600 kroner. Både som dag- og aftenkursus gælder også, hvis du har haft til 6
and you let her go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. The dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart. 'Cause love comes slow and it goes so fast. We see you when you fall asleep, never to touch and never to keep. 'Cause you loved her too much and you dive too deep. We only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Passenger på Radio FM og Let Her Go. Og så skal vi en tur til Kagenstaden. Josefine, hvem har du hævet fat i nu? Jeg har taget fat i Camilla, som kommer fra børnekasseafdelingen Stejby afdeling A4. Og hun har på vegne af børnekassefonden for at tage imod de penge, der er blevet samlet ind i dag. Og det bliver 20.000 kroner. Camilla, hvad kan de 20.000 kroner bruges til? Jamen, de kan bruges til en hel masse, men de går i hvert fald ind og hjælper i forhold til en bidrag i forhold til forskning og udvikling. Og så er det særdeleshed også med til at gøre en forskel for børn og familierne på afdelingen. Altså, det er en børnekassefonden, blandt andet bliver forkælelsesskader. Er det noget, I kommer til at mærke på jeres afdeling her i Skype? Jamen det kan man sige, at i og med at vores børn jo får de her legater, så for optimere kontakten måske til vennerne for de store, hvor det måske er iPads eller computer, så formidlingen der bliver nemmere for dem. Så på den måde, ja. Og selvfølgelig også for vores forskning, der er jo for forskningsstemmer. Har du nogen idé om, hvad man kan få for 20.000 kroner? Det er jo et svært spørgsmål, men som jeg lige sådan husker det, så tror jeg, det er omkring 4 børn, der får forkælelsesskader for 20.000 kroner.